alligevel, hvor jeg skulle lige tage den smagt af. Den er god nok. Ej, jeg er god. Skal jeg nappe den på en blå? Jeg er helt sikker, at du mere napper den her på en blå. Jeg brækker over det der. Det dræber. Ej, hvor sjovt. Jeg skal bare klare signal. Så er det 20 minutter. For pause. Det er dræber først. Giv dem på. Foran provoceret. Ja, men du skal have det der. Det gør der. Det er ikke det der. Okay, der er et eller andet. Er der nu en lige skidt? Det er lige skidt. Ej, det er lige skidt. Det der lort. Hvis jeg tager lige det her lort af med en serviet. Det er ikke den afføring her. Ej, jeg er fuldere for fuld. Skal det lige tørre? Jamen, jeg tør det her lort af, så sidder jeg tyren fra en hjemme. Og så bliver den her bange. Ej, hvor skulle Sådan, så den tør. Kom ind og se det, Martin. Kom ind og se det. Kom ind og se det. Ej, hvor nu det. Ej, Du var rygget. Okay. Den smager bare af nudler. Snakke smager nudler. nej, hvor er du læst mig. Nej. Du får bare lov at rykke med Jørgen. Ej, hvor er du læst mig. Så prøv at lom. Det er godt. Ej, det er pretty det. Det smager nudler, og det er ikke vildt. Den smager fuldstændig. Den er klar til konsistens. Ej.